Så er foodpreppet klar. Som sagt, tre gange frokost og tre gange aftensmad. Jeg gør det på den her måde, nemlig fordi det hjælper mig med at holde styr på min kostplan. Når jeg ved, at alt er tilberedt, så skal jeg ikke gå og overveje, hvad jeg skal spise. Og når jeg kommer hjem sulten fra træning, jeg behøver ikke at kigge i skuffen efter fristelser, fordi jeg er sulten. Og på den måde synes jeg, at det kan hjælpe andre, der gerne vil leve sundere eller tabe sig. Hvis du bare forbereder mad, som er lækkert og så ser godt ud, altså med farverne, vælge frugt og grøntsager, der har sådan nogle lækre farver, så det ser appetitligt ud. Og giv den gas med krydderier i din mad, fordi for det første er det godt for din stofskift. For eksempel med noget chili og ingefær og så videre. Og for det andet så får det til at det giver maden en bedre smag. Så endelig giv den gas med krydderi. Så vi kan sige, at jeg mangler morgenmaden, og det er nemlig fordi jeg plejer at være hjemme til morgenmad, så den laver jeg frisk. Hver dag. Jeg spiser omkring 1300 kalorier, når jeg er i competition prep. Og den er nemlig lavet til at tilpasset til mine behov og til min størrelse og muskelmasse. Man skal sørge for, at når man laver en madplan, at den er tilpasset til din vægt og til din fitnessmål. Om du vil bulke, eller om du vil cutte, eller om du vil bare have generelt velvære. Og jeg synes, det er vigtigt at understrege, at de kalorier, jeg spiser, de er nemlig lavet til mig, til mine behov og til min størrelse. 1300 kalorier, det er ikke særlig meget. Jeg plejer faktisk at spise omkring 2300-2600 kalorier om dagen, når jeg er off-season. Nemlig fordi jeg fokuserer på styrke og på at øge min muskelmasse. Og det synes jeg faktisk er sjovest. Når man er i competition prep, så fokuserer man nemlig at formindske sin kropsfedt. Og det betyder også, at man mister noget styrke. Så det er fordele og ulempe ved begge off-season og on-season. Så man skal ikke være bange til at spise. Dine muskler har brug for kalorier, for kulhydrater og for proteiner og også fedtstoffer. Så det er virkelig det handler om at finde en balance og noget, der fungerer for din krop. Altså for mig, jeg kan godt lide at have masser af protein, moderat kulhydrater. Ikke lave kulhydrater, men moderat. Og godt med nogle sunde fedtstoffer. Ikke for meget, men jeg vælger for eksempel imellem kokosolie og olivenolie og peanut butter og avocado for eksempel. Så I skal endelig bare vælge det mad, som man selv synes er lækker. Og så er det bare et spørgsmål at begynde at forberede meal prep. Og så kommer I godt i gang med en sundere livsstil. Er meal prep nødvendigt for alle? Næh. Kan du snakke om det? Ja. Det kan godt være, at der er nogen, der tænker, at spise det samme flere dage i træk er lidt kedeligt. Og selvfølgelig på den måde, så er det ikke nødvendigt at meal preppe. Det man kan faktisk bare tænke på er, at man fokuserer på, at man får nogle gode kilder til protein og kulhydrater og fedtstoffer. Så man køber rene råvarer i stedet for mad, der er forarbejdet. Vælge friske råvarer. Og så kan man faktisk næsten ikke gå galt med sin meal plan, uden at skulle meal preppe. Så det gør jeg, når jeg er off-season. Når jeg er off-season, jeg plejer ikke at meal preppe. Jeg fokuserer bare på at vælge godt med kerner, godt med grøntsager og frugt og skyer og
kylling, fisk, som man skal, hvis man bare vælger, man ved godt, hvad man burde vælge. Så hvis man bare vælger de ting, som man ved er godt for en, og som man selv ved, at man har det godt med, så kan man næsten ikke gå galt.